Hvordan kan du vise, at du virkelig lytter, og hvorfor har det så stor effekt? Det er ikke nok bare at lytte til, hvad den anden siger. Den anden skal også kunne se og mærke, at du virkelig er til stede og engageret i samtalen. Mange er okay gode til at lade som om de lytter, men i virkeligheden forstår de slet ikke, hvad du prøver at sige. Du bliver bedre til at løse konflikter, du får stærkere relationer, mere bæredygtige relationer og alt muligt andet godt, hvis du ved, hvordan du bruger dit kropssprog og viser, at du lytter. Start med at holde 100% fokus på den, du taler med. Læg din egen agenda væk og giv dem din fulde opmærksomhed og vis dem, at du lytter. Og her bliver dit kropssprog nøglen. Gentagende nik med hovedet, gerne 3 af gangen. Hovedet lidt på skrå for at signalere, at du tænker over det, de siger. Hold en passende øjenkontakt, sådan cirka 60% af tiden. Åben kropssprog. Hænderne på bordet, ikke nedenunder bordet. Vis gerne dine håndflader. Smil, når du kan, og hold i det hele taget et venligt og åbent udtryk. Se om du kan ramme den andens energi. De her mikrobeskeder er super vigtige, særligt når du kombinerer dem med små, positive, opmuntrende, verbale mikrobeskeder som aha, okay, på den måde. Opsummeringer er gode, og spejling er også effektivt. Når du viser, du lytter, føler modparten sig set og hørt. Skaber tillid og åbner for en meget bedre samtale.